Det næste, jeg så gør, det er stoffet. Der tager jeg et stykke flisseline og tegner mønstret på. Og der kan man også se, at jeg har tegnet det stykke, der skal væk. Det limer jeg så bag på det, der skal være det øverste af dækservietten. Og det kan man se, hvordan det ser ud. Som det næste, så klipper jeg et stykke flisseline, som har mønstrets form, altså sige omkredsen. Det limer jeg på, stryger jeg på, det der skal være bunden, eller det der skal være det nederste af violerne. Det næste jeg gør, det er, at jeg sætter stykkerne ret mod ret. Fordi at jeg så holder dem sammen og klipper i violerne. Og når man så kan man skal man vende dem. Her kan man se, hvordan at jeg har vendt dem, har klippet dem. Det næste jeg så gør, det er, at jeg sætter det nederste stykke her. Det sætter jeg på et stykke flamingo, så det er nemmere at arbejde med. Og der kan man se, at knapnålene, de er sat i bunden af opklipningerne. Som det næste, så tager jeg så det andet stykke. Når nu det er blevet klippet med ret mod ret, når man så vender dem, så de har siden opad begge to, så kommer violerne til at gå i hver sin retning. Det kan man se her, hvordan det gør. Og når jeg så har gjort det, så sætter jeg knapnål i stykkerne her for at holde det sammen og tager det af. Nu ser stykkerne sådan her ud. Og jeg har sat knapnålene på der. Som det sidste, der klipper man omridset ud i dobbeltklæbende papir. Fordi at det bliver klistret på den her, så tager jeg det dobbeltklæbende af og sætter på dækservietten. Og stryger det på, og så kommer den til at se sådan her ud. Så det jeg nu mangler, det er at zigzagge over alle kanterne med nogenlunde bred, så du synes, at nu dækker det begge siderne af stoffet, og så med kort afstand, og det er på zigzag. Og så er du færdig med din dækserviet.